Yes, vi skal fortælle om minimalisme, og som eksempel der har vi her en historie af Hemingway, som hedder Kat i regnvejr. Og minimalisme, det er sådan en kunstnerisk retning, som har nogle forskellige karakteristika. Det er en retning, som stammer fra 1950'erne til 1960'erne. Og altså Helle Helle, som er en minimalistisk forfatter, hun forklarer det lidt på den måde, at når hun arbejder, siger hun, så tænker hun over, hvor lidt hun kan skrive, og så samtidig give læseren en fornemmelse af fylde. Så det handler altså om at være sådan doven på den fede måde, kan man sige, som forfatter, og skrive så lidt man kan, og så samtidig få en lækker historie ud af det. Det her med, at man skriver meget lidt i den her minimalistiske stil, det gør, at sådan noget som fortolkning og morale, det er meget op til læseren selv. Det er meget, meget åbent for fortolkning. Der bliver ikke sådan selv givet nogen bud på, hvordan historien bør fortolkes, eller hvilken morale som historien sådan bør indebære. Man kan også sige, at personerne karakteriseres typisk ikke af en eller anden form for fortæller, men de bliver typisk karakteriseret gennem deres handlinger og deres replikker, og så skal læseren så selv danne sig et eller andet billede af de her personer ud fra de her handlinger og replikker, frem for at der er en anden forfatter, der bare siger, at den her person han er sådan og sådan og sådan. Så det er altså igen mere overladt til fortælleren, fordi jeg underskylder til læseren, fordi der ikke fortælles så meget. Yep. En anden af de her karakteristika ved minimalismen er, at læserne ofte føler, at der bliver undladt noget. Altså, det er virkelig få situationer, hvor man sådan bliver gjort noget ud af dramaet, så man kan sige, at det typisk er, at der er ingen drama på toppen, men alligevel en historie under, som holder den sammen forhold af konflikter i nogle dagligdage. Så det gør også, at tematikken i de her historier fra minimalismen, det ofte bliver sådan noget hverdagsnøde og problemer i parforhold eller på job, og et eller andet bliver beskrevet. Ja, hvis vi skal starte med vores analyse, så kan vi starte ud med rationalet. Og den her Kat i regnvejr, den handler om et amerikansk par, der bor på et hotel i Italien. Og det foregår på en regnvejrsdag, hvor manden og konen sidder hjemme på hotellet og læser. Og så kigger konen ud af vinduet og ser, at der er en kat, der ligesom gemmer sig fra den her regn under et bord. Og hun beslutter så, at den her kat, den vil hun gerne redde fra regnen, så den ikke bliver våd, og vælger så at gå ned. Og på vej ned, der møder hun så hotelejeren. Ham er hotelejeren, han er ligesom en type, der vil gøre alt for at behage hende. Så hun kan rigtig godt lide ham er hotelejeren. Men hun går så ud, og da hun så leder efter den her kat under bordet, så kan hun ikke finde den mere. Og hun bliver skuffet på en måde. Så da hun går tilbage ind og går op på værelset igen til sin mand, så begynder hun at reflektere over livet og begynder at gøre sig en masse tanker om nogle ændringer, hun gerne vil have, der sker i hendes liv. Og så slutter den så af med, at den her hotelejers assistent kommer og banker på og afleverer den her kat til hende. Og hvis vi skal kigge lidt på karaktererne, så er der meget få karakterer med. Vi har hovedpersonen, som er hende her, konen. Hun har ikke noget navn. Så er der hendes mand, George. Så er der hotelejeren. Så er der hotelejerens assistent. Og så er der katten. Hvis vi kigger på fortælleren, så er det en tredjepersons objektiv fortæller. Og det bliver ligesom præsenteret allerede i starten, hvor ligesom åbningen til historien er, der er kun 2 personer på det her hotel. Endvidere så er den personbundet til kvinden, det vil altså sige, at vi kun får kvindens tanker at høre, og altså ikke får udefra tanker fra de andre personer. Så bliver den fortalt i datid, så man kan gøre sådan nogle tanker om det, måske kunne være en erindring. Det er i hvert fald den vibe, man ligesom får. Jeps. Jeg har snakket om sproget først, og generelt i den her novelle er der meget brug af hverdagssprog. Hvilket man kan sige, altså først og fremmest bruger de mange replikker, og i form af de her replikker kommer der også meget hverdagssprog, fordi novellen ligesom foregår i sådan en meget normal hverdagssituation for karaktererne i historien. Så jeg har nogle eksempler på mange steder, hvor der er mange replikker. For eksempel her, så har vi startet lige med italiensk. Perduto, qualche cosa signora. Det var en kat, sagde den amerikanske pige. En kat, si il gatto. En kat, går stupid. En kat i regnvejret. Ja, sagde hun. Så vi har altså mange replikker, og i de her replikker er det også generelt præget af hverdagssprog. Udover det,
så ud fra det her eksempel kan vi også se, at der bliver også brugt på fremmedsprog i det her tilfælde, generelt italiensk, hvilket også kan komme til, at man må gå ud fra, at den her historie foregår i Italien. Ja. Fremstillingsformer. Generelt er der brugt meget beskrivelse i den roman, novelle her. For eksempel på første side, der bliver der beskrevet sådan, hvordan hustruen godt kan lide ham der hotelmanden. Og jeg kommer lige med et citat. Hustruen kunne godt lide ham. Hun kunne lide den dødsens alvorlige måde, hvorpå han modtog enhver klage. Hun kunne lide den. Hun kunne lide hans værdighed. Hun kunne lide hans ønske om at betjene hende, osv. Så der er vi ligesom beskrevet, hvordan hun kan lide ham. Og der bliver også brugt scenisk fremstilling i novellen, som jeg også lige kommer med et eksempel på. Mens hun tænkte på, hvor godt hun kunne lide ham, åbnede hun døren og så ud. Det regnede stærkere. En mand i gummifrakke var på vej over torvet mod caféen. Katten måtte være henne til højre. Måske hun kunne gå hen langs Miss Simpson. Mens hun stod i døråbningen, blev en paraply slået op bag hende. Det var den pige, der betjente deres værelse. Så der bliver ligesom beskrevet en situation meget scenisk. Ja. Jeps. Så vil jeg også snakke om miljøet i historien. Altså, vi befinder os på et hotel og på en café. Eller der er i hvert fald en café, men de bor ligesom på et hotel. Og det kan tyde på, at hotellet er i Italien. I det, at folk taler italiensk, og der står på første side, at italienere strømmer dertil og sådan noget. Så det kunne det tyde på. Udover det, så foregår det også på en regnværsdag. Og det blev faktisk nævnt i et af de citater, jeg havde med. Det regnede stærkere, og ham der manden havde en gummifrakke på, og hende pigen, der hjalp ham, hotelmanden der, hun slog et paraply op bag hende. Yes. Yes. Ja, så skal vi også lige gennemgå sådan historiens komposition. Og lad os da bare starte med begyndelsen, som man siger. Historien begynder i det, man kan kalde en medias res, den begynder i tingenes midte, den begynder pludseligt. Og det falder jo meget godt sådan, sammen med den her minimalistiske grundtanke med, at der er ikke nogen grund til at bygge sådan en lang forhistorie op og beskrive en hel masse meget detaljeret. Man kan lige så godt bare beskrive noget sådan kort og overlade noget til læseren, når læseren jo selv er i stand til at sådan eventuelt forestille sig en ny forhistorie. Så begyndelsen den er altså som følger. Der boede kun 2 amerikanere på hotellet. De kendte ikke nogen af de mennesker, de passerede på trappen på vej til og fra deres værelse. Så allerede her 2 linjer inden, så er vi altså midt inde i historien, der har fået præsenteret de 2 vigtigste personer. Slutningen af historien er meget, meget brat, hvilket igen passer meget godt med, sådan, at vi har at gøre med et minimalistisk værk. Man slutter simpelthen historien brat, fordi der er ikke nogen grund til langsomt at skære en eller anden morale eller et eller andet fortolkningsforslag ud i pap for læseren, når læseren sagtens selv, i hvert fald ifølge minimalistiske forfattere, sagtens selv kan tænke sig eller forestille sig en eller anden form for morale eller fortolkning. Så slutningen den er altså, undskyld, sagde hun. Il Padrone bad mig bringe denne her op til Sinoda. Så den slutter altså fuldstændig brat, så vi får ikke kvindens reaktion på, at hun endelig har fået den her kat eller noget som helst. Så det kan man kalde en brat slutning, og det passer som sagt meget godt med, at det er et minimalistisk værk. Ja. Så her til sidst, der har vi nogle temaer, og en af de her temaer, det kunne blandt andet være problemer i parforholdet med, at man ser ham er George og konen Ping, som egentlig ikke virker så interesseret for hinanden. Så noget betyder på, at der er problemer i det her forhold, også det her med, at pigen, hun beundrer ham af hotelejeren. Ja, så det kunne være en af temaerne. En anden, det kunne være forandring muligvis, hvor ham er George, han ønsker, at det hele det skal blive som det er. Det kan man se i forhold til det her, hvor hun spørger, skal jeg ikke prøve at få langt hår? Og så siger han, jeg synes, at du er pæn, som du er. Og sådan har det altid været. Det går tyde på, at han ønsker at blive det samme sted. Og en der pigen, hun ønsker så
Ja, blandt andet det her lange hår og den her kat, så noget betyder på, at hun ønsker forandring. Og den her kat, det kan også være et billede på måske at få børn. Så hun ønsker børn, han gør ikke problemer i parforholdet. Meget typisk for det her minimalistiske tematik. Ja.